Jeg havde en så fed tid, og virkelig glad for det. Jeg tænker tilbage på min tid her mange gange, fordi det var lærerigt, men det var også frit. Det var spændende, og man blev ikke sådan indoktrineret, som jeg kalder det for, men det er meget sådan, man lærte at tænke. Man fik nogle redskaber. Og jeg vil sige, hvis man er ældre, og man har prøvet noget før, og man gerne vil have en uddannelse, hvor det måske ikke lige er 16-17 år i alle sammen, så er HF også et godt sted. Jeg vil sige, fællesskabet og det sociale på Frederiksberg er rigtig, rigtig godt. Rigtig mange fede lærere, rigtig mange fede mennesker, og skolen er også ligesom med til at støtte op omkring det. Vi har holdt en masse fede fester, lave nogle arrangementer, noget socialt, noget caféliv. Og det er virkelig også smidt af, kan jeg huske. Folk de var gode til at komme hinanden ved og snakke sammen, også i de private. Altså jeg kan sige, det jeg har oplevet på Frederiksberg HF, som jeg måske ikke har hørt om andre steder, det er med den her frihed, man får. Og man ligesom selv skal tage initiativ til at gide at lære noget og lave noget. Og hvis man ikke gør det, jamen, så er der ikke nogen, der kommer og siger, at det skal du, eller løfter en pegefinger op. Altså, det er meget sådan, frihed under eget ansvar. Og det synes jeg har virket rigtig, rigtig godt. Og så også bare, at man får lov til at prøve at være voksen i så unge en alder. Det betyder også meget for individet, tror jeg. Er du også klar til at træffe et afgørende valg for din fremtid? Frederiksberg HF. Din fremtid starter her.